tal fra danske skoler viser, at flere og flere unge er afhængige af dank memes. Det er et problem, mener psykolog Hans Laub. Det er et problem for unge nu til dags. De bruger for meget tid på at kigge på memes, at de ikke har tid til at følge med i skolen. Dette vil medføre lavere kompetencer hos eleverne, som i fremtiden skal stå på en arbejdsplads og kunne fokusere på deres arbejde. Da undersøgelsen har vist, memes leder til svær autisme. Også hos Undervisningsministeriet har man fået øjnene op for den stigende tendens. Det er en ny nyhed for os, men der er ingen tvivl om, at der skal kigges nærmere på problemet, da det kan have store konsekvenser for det danske erhvervsliv. Hvis det er så slemt, som det er fremgivet, kan det på sigt sænke Danmarks globale konkurrencedygtighed. Det er dog ikke alle, som mener, at memes tager fokus på skolen. Gymnasieelev Anton Bay har en anden holdning. Jamen altså, jeg har altid set memes. Jeg er alligevel noget 3.G. Jeg blev student her til sommer, så jeg kan ikke rigtig se, hvad problemet er. For jeg synes... Hvad sætter den her? Hvor jeg er kidsborn og kunstig. Også skolerne har været nødt til at sætte en stopper for den stigende tendens. Her på skolen tager vi undervisningen meget alvorligt. Det er derfor vigtigt for os, at undervisningen den er i top. Og derfor har vi desværre valgt at tage den beslutning og blokere alle memes, selvom dette ikke er et tiltag, jeg er stor fan af. Skolerne har hyret et IT-hold, som i løbet af næste uge begynder at blokere siderne. Jeg synes, det er grotesk, at skolerne går ind og vælger at blokke meme-sites, fordi vi får konstant at vide, at det er op til os selv, ligesom at få lavet vores lektier, følge med i undervisningen og stå for egen læring. Og derfor... What a fucking coincidence. Men noget, vi ikke vil have blokader af, det er vejret. Over til vejret. Start nu. Det er dog ikke alle, som mener... Det er dog ikke alle, som mener, at memes top. Altså, hvis man selv ligesom kan styre det, ikke? Så... og det ikke bliver til et overforbrug.